el-installatør. Det præsenteres af Martin Ingemann Pedersen, Scandinavian Sales Manager hos Brynje, og Simon Lødu. Tag godt imod dem. Velmødt, gutter. God aften. Hvor er det fedt at se jer. Vi har fået at vide, at vi rent faktisk har en lille bitte smule travlt, fordi vi fester alt for meget i aften. Så må vi ikke bare sige, at os hos Brynje Sikkerhedssko har glædet os helt sindssygt til at holde fest med jer. Prøv lige at høre. Vi har siddet i aften lige sidste år, lige over på den anden side af vejen og nyt en kold øl. Og så har vi kunnet se den ene partybus efter den anden med festklædte håndværker. Og må jeg lov at sige, I ser pisse godt ud. Så tillykke fra Brynje til finalisterne. Giv jer selv en hånd. Hey! Jeg er meget, meget glad for at kunne få lov til at stå her foran jer i aften og uddele prisen for årets elinstallatør 2022. Årets elinstallatør med 2-4 ansatte præsenteres her i samarbejde med Brynje. Og finalisterne er Elkorpset, Gruber Elteknik, Gytterup Elteknik, JJ Elteknik, LML og Top Elteknik. Og vinderen er kom nu! Elkorpset APS! Hvor sidder Elkorpset? De sidder der. De sidder deroppe! Op på tredje dæk. Årets elinstallatører. 2-4 ansatte. Har mere end 20 års erfaring. Og nu skal I ned på scenen. Giv en stor hånd. Årets elinstallatør, 2-4 ansatte, Elkorpset. Hallo, hallo. Vi har nogle gode venner, vi skal takke i aften. Samarbejdspartner, Schier Håndværker Service, John og Carina, La Carta Byg, Unique VVS, Skæser APS, alle vores fantastiske kunder, og Brian og Claus. Kære en god aften. Tak skal I have. Stærkt god. Og I skal lige stille op til et billede. Glade vinder. Må I lige se, hvad det er?